espírito que agora tomar ne pabo levar. Le prix est très bas. What? Il y en a partout en Kojust là. Under interviewet med manden sker der pludselig en ulykke på skolens område. The kids who get injury with the machetes. En af børnene, Frajus, har været i gang med at fjerne ukrudt på skolens grund og er kommet til skade med sin machete. En lang og skarp kniv, som han normalt bruger til at høste kakao med, men som er et strengt ulovligt værktøj for børn under 18 år, ifølge landets love. Yeah. All right, let me bandage him up. Vores fotograf forbinder drengen og beslutter at køre Frejus til den nærmeste lægeklinik i området. Det viser sig, at drengen er nevø til manden,